Hej mine damer og herrer, velkommen tilbage til endnu et, hvad kan man kalde det, Air Blasters review. Vi kan se, der har jeg sådan en her med. Som vi kan se her, der har jeg nemlig en seer den her gang. De andre var nemlig Air, men jeg mener nu også, at jeg har en B'er. Hvis ikke, det skulle tage meget fejl. Og der er de der Busby Toys, der simpelthen har lavet dem. Og den her, den er lidt mere anderledes, fordi man skal bruge batteri. Den der skal nemlig åbnes. Og så skal der, jeg kan ikke huske om det er AA, eller om det er AAA, at der skal i. Og der sidder en motor her ved at køre frem og tilbage her nemlig. Og det er stadigvæk vildt at tænke over, at der stadigvæk er lidt batteri, men jeg ved ikke hvor meget batteri der er tilbage, fordi det er et godt stykke tid siden sidst, så jeg er lidt i tvivl om hvor meget jeg kommer til at skyde med en. Ligesom I nok kunne høre der, hvor jeg lige var ved at slukke der, gik den død. Men ja, jeg er nu sammen, hvis jeg lige kan få lov til at vise nogen under, hvordan den skyder. Så det er sgu fint. Se, den har også de her porte nemlig. Som jeg måske også kan vise på et tidspunkt, hvad det er til. Det der, det er stort set bare til pynt, næsten. På en måde. Men ja, lad mig bare få fyret nogle stykker og se, om hvornår den går. Holy moly. Ja, det er last. Det var utroligt. Nå, lad os se. Så slår jeg igen. Og så går jeg lige over og henter dem. Så ja, hej så længe. Så er jeg tilbage igen. Jeg vil også spise, hvad jeg kan på den. Vi lovede det, som man tager fat i det her runde modul, eller hvad man kan kalde det. Og så skal de stort set bare lades ind i på den her måde simpelthen. Så det er dejligt nemt. Vi kan se, nu kan den rundt, men der sker noget. Så det er nu da dejligt nok. Men ja, nu da. Lad os komme med. Lad mig komme med. Det der er god ved hende, det er, at den kan nemlig bruges også med en hånd nemlig. Og ja, jeg bruger min kasket i min ældste kasket, jeg faktisk har. Den er over 15 år gammel. Jeg har været 18 år gammel, da jeg købte den. Så ja. Den er nemmere rundt. Jeg gør lige sådan her. Sådan der. Og selvom der godt nok er lidt stor forskel fra nogle af de andre. Men jeg kan sagtens holde den sådan der. Så jeg tænder den naturligvis herop. Lige så hurtigt jeg kan nå at trykke på aftrækkeren, lige så hurtigt kan jeg rent faktisk skyde med en. Jeg lige på enkelt skud. To skud mere, tror jeg. Nej, det var det. Så kan vi komme over med den. Der kan I komme med her, så og få samlet alle dem her op igen. Hvis jeg kan have dem alle sammen i mine hænder, det er jo lige det. Eh,
Og så vil jeg på lillefingeren. Det var vist dem. Jeg synes ikke, at jeg kan se flere Mona Lisa. Sig an, hvis I kan se dem. Det var vist dem alle sammen, tror jeg. Det ser i hvert fald sådan ud. Så ja. Nå, lad mig lige få taget dem her ud igen. Og få dem sat ned igen. Jeg skal lige have den her sjove flap ud. Jeg kan godt mærke, at der er dejligt varmt nu. Så jeg tror faktisk ikke, jeg behøver den her tykke ind. Jeg er sådan rigtig god. Ingen sort vest. Det kan være, det jo har været bedre. Skilt og pytte med det. Og det er også de der sjove sugekopper. Hvor de simpelthen vil hænge fast på en overflade, hvis det er. Så har jeg simpelthen bare lavet den igen. Lad os se, om jeg har husket dem alle sammen. Og så kan man simpelthen bare tage fat og træk. Og vi kan høre, der er andre mennesker, der også nyder det dejlige vejr. En sidste herovre. Sådan der. Så jeg ser definitivt i hvert fald rigtigt ud. Gør det ikke det? Jo. Men jeg er stadigvæk meget forbløffet over, at stadigvæk er strøm på en faktisk. Lige også den her, så vi kunne se præcis, hvad den hedder. Og jeg mener nu altså også den her 2009. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Ja, det er det også. Heroppe nemlig, som jeg også viser. Det her, det er en seer. Og som vi kan se, den skød faktisk rimelig fint. Også selvom hvis man tænker på, at batteriet, der sidder her i, er snart ved at gå død. Så. Men ja, jeg synes, den er fed. Det, jeg godt kan lide ved en, det er, at du kan både holde den sådan her, men du kan også sagtens holde den. En. Så hvis nogen af jer har to styks, så kan man holde to emne. Men jeg er kun heldig nok, at jeg fik købt en. Jeg har dog sådan en af os bedre end slet ingenting. Men ja, det var i hvert fald, hvad jeg havde på programmet for jer i dag. I hvert fald indtil næste gang, i hvert fald. Men ja, tusind tak fordi I har set med den her gang. Husk at lægge et like, del med venner og familie. Og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på hinanden derude til næste gang. Og sørg for lige at abonnere på kanalen. Det vil hjælpe mig rigtig, rigtig meget. Især når jeg laver sådan noget her. For så ved jeg, at så kan I lide det nemlig. Så ja, indtil næste gang. Hej med jer.